Virker det nu? Det gør det simpelthen. Dumme Windows-opdatering, der bare fucker alle mine indstillinger. Altså, hvad er det for noget? Nå, men hej og velkommen til. Der kommer en ny update i Fortnite, og der er simpelthen kommet Raptors, og de er lige så dumme som alle de andre dyr, men de er lidt hurtigere og skader lidt mere og sådan nogle ting. Men vi fik ikke prøvet dem så meget, fordi, ja, de er svære at finde, føler jeg, og så brugner de åbenbart også, og ej, det er så uheldigt, sådan nogle ting. Men ja, de er der, og så ja, det er generelt bare en ny update. Der er ikke sket så meget. Der er sket det, så der kom et ekstra skud i den der makeshift shotgun. Og der fjernede lidt fire rate på primal shotgunen. Og så er det blevet lidt sværere at craft. Eller ikke sværere. Men hvis man skal have en big pump, så skal man bruge 6 mechanical parts frem for de 4, man skulle før. Ja. Og så billigere fra grå til grøn. Ja, ja. Det er sådan, det er 2, 4, 6. Så ja. Og før der var det 4, 4, 4. Så... Jeg tror ikke, det er andet rigtigt. Jeg læser, der kommer en ny bygning. Den har virkelig været nede ved i Lazy eller sådan noget. Jeg tror ikke, der er rigtig andet i den her update. Ellers hvis I ved et eller andet, som jeg har misset, så må I skrive ned i kommentarerne. Ellers så lad os bare komme i gang. Hvad kan de? Bliver jeg spist af en demon lige snart, jeg kommer ind, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er heller ikke gået ind. Jeg læser på Twitter. Jeg har set en spil med dem. Er det, hvordan fungerer det? De dør bare i stormen. Ah, fuck. Er de som alle andre dyr? Ja. Okay. Så er det fuldkommen ligegyldigt. Hvad dropper de? Det ved jeg ikke. Jeg tror, de dropper det samme som de andre. Men er de så over hele mappet, eller skal man bestemme? Mappet, det er blevet lysere. Det var helt blot før. Det har fået farve. Sådan. Ja. Yeah. Meget lysere. Okay. Det er som om, der bare er to employees. Nej, der er tre. Den der er mega ham, depressiv. Ham, der sætter situation ned. Ham, der sætter den op hele jamen, tiden. Jamen, det er ham, der er depressiv. Er fonden, det er faktisk et tid siden, de har gjort det. Det er faktisk meget overskåret. Jamen, han er blevet fyret. Ja, han har fået en venskabelig samtale om det der, det stopper lige nu. Jamen, der er Depri John, som bare vil have saturation helt ned, og så er der ham, der bare sætter den helt op. Wait, jeg har tre skud i min shotgun. Ja, det er jeg glad om. Det ser på Twitter. De har nerfed... Er det makeshiften? Ja, de har nerfed primal shotgun en lille smule med fire rate. Med fire rate. Yeah. Og så makeshift, den er sat op med et skud, og så skulle den være hurtigere at tage frem. Har han blå primal, tror jeg. Yeah, jeg har fået en eksplosionsbue i en normal kiste. Hvad? Endnu. Jeg fik en eksplosionsbue i en normal kiste. Kan man det? Åbenbart. What? Hvad er det her? Nå, hvad er det? Så var lidt spændende. Joank. Nej, kønne. Nej, kønne. Aflever. Det kan du godt glemme. Specielt nu, når jeg har en blå. Nå, ja, true. Wait, det koster forskellige ting at upgrade nu. 6 gears for en skar. Wait, what? For en blå pump. Det koster også mere for at få en for at få pumpen. Men hvad farve? Lilla. Lilla. Hvor meget koster det? 6. 2 4 6 måske. Ja, det giver virkelig god mening. Jeg tror der har været en her, fordi der er æg der er klikket. Jeg tror bare de er klikket bare sådan. Åh, det kan også godt være. Prøv at se det over. Wait, herind. Wait. Kan du selv ned eller hvad? Nej, what? Nej, der står bilen. Nå, what the fuck? Fuck, nu kan vi ikke. Åh ja, det er der også, hej. Det var Mads, han var. Så der, what the fuck? Jeg troede, var inde i huset. Fuck. Nå, jeg fik jok. Han hidede bare i plain sight. Ja, det må man da sige. Trappen. Hej. Åh, det. Han sad og kæmpede sig. Han havde en guldbue. What the fuck? Oh. Jeg er ikke blevet uheldig med loot, der med. Nej, det må man da sige. Og Hunter kan så få en raptor på holdet. Raptor? En raptor. Jeg vil gerne have venner med en raptor. I må lige noget godt herovre. Lad os lige få dansk det lidt mere. Jeg får en raptor. Raptor. Jeg fik animal bones lige her. Hvad kan hun? Hov, jeg bliver skudt efter nu. What the fuck? Det er over, tror jeg, så. Men det er, hvis vi ikke kan finde en raptors, så kan jeg erstatte. Nej, jeg kan ikke gå samtidig. Never mind. Der er sådan en raptor emote, men den er ikke, man kan ikke gå sammen med den. Så det er lidt sjovt. Men en T-Rex ting, er den ikke walkable? Nej, det er virkelig skød. En gammel emo, det er de gode. Det er altså de burde godt udtryk. Den. Fuck, hvor skød, man. Jeg skulle bare bagud. Der er nemlig noget andet, der kan flytte sig. Jamen, det har ikke noget med raptor at gøre. Du skal vente for os, jo. Ja, en gang til. Nej. Wow. Jeg har 2 shotguns, en SMG og en bue. Det her, det er kommeloader. Det går galt. Jeg dueler altså stadig i shotguns. Skal jeg lade håbe, vi har nu? Jeg har bygget så godt, jeg kan.
Ah, nej, smooth. Nuffe! Hey, kom op det sidste stykke der, det tror jeg. Nuffe! Ej, nej, nej. Vent, jeg har jer, gutter. Nej! Sådan, tak. Stærk, Xiaomi. Ja. Okay, det kan godt være, jeg ikke magter til næste zone også. Det kommer lidt an på, hvor den er henne. Der er nogen, der vuttede. Kraften kommer op igen. Wait, what? Ned til Nuffe. Prøv at se ham. Jeg ramte ikke. Oh my god, det er en needle. Jamen, skal jeg passe på, hvor rolig kurser på en zipline. Jamen, den anden 20, hvor rolig kønne. Jamen, det er 89. Jeg har aldrig set kønne så rolig før, vil jeg sige. Nej, kønne, han er meget rolig. Everyday, der er så ikke min væg, det her, det er det her. Jamen, det er en til 20. Kønne, bare rolig. Jamen, det er en, nej, nice. Nice sig selv. Nå, det er det. Nej, især at spille mod den der. Den sidste. Ah. Pick ikke sammen. Okay. Jeg tror ikke, vi får lov til at være den her. Jeg har lavet 3 gange. Og jeg er ude i zonen. Så jeg kan blive enig ude i zonen. Men jeg tror ikke, vi får lov til at pikke, som vi skal lave det. Emodien! Bare... Emodien, du tør ikke! No balls. Han er ramt. Yep. Hænger igen. Han monpommer. Det er mig en kønne. Ej, men kønne! Ja, men det kunne jeg ikke gøre for. Close one. Den er... Jeg sidder og ligger, altså. Det er ikke min skønne monpommer mig der. Det er i hvert fald din skyld. Han kørte også dual shotgun, Nuffy. Jeg er ikke rart, at han havde en big pump. Der er en racerbane derinde jo. Det er perfekt. Hvad snakker du om, at der er en racerbane? Er der kommet en racerbane derinde? Ej, jeg er joke. Det er svandet, der lige til racerbane i øjeblikket. Okay, Nuffy. Ikke så mængder Nuffy, men vens Xiaomi. Ja. Lad os lige tage et øjeblik stillhed for den her. Mener du, det er mega smooth? Er alle døde? Nej, der er en til. Okay. Måske to, hvis der er en, der er revivet. En af mig. Vækker. Han er et HP. Der er sygt. Han er død. Op på den der sommerfugl, ikke? Ja. Lille sommerfugl. Hvor lang skal den? Skal den? Men den skal da virkelig langt. Kom nu bare her. Kønne, kom her, din kont. Hvorfor er der ikke nogen killer hernede mere, altså? Ikke? Kønne, kont. Det er mig. Kønne, kont. Så 0 dinoer her, er det vi er enige om? Ja, det virker lidt sådan. Det ville jo ellers være et oplagt sted, må man sige. Ja. Jeg skal ikke dinoer. Hvor er der dinoer her? Jeg har fundet dem. Jeg dræber dem, jeg skal bruge. Jeg kan tage med dem. Uffe, vi skal være venner med dem, det er meget bedre. Jamen, jeg skal bruge en, så jeg dræber. Nå, man kan kun være venner med den ene af dem. Okay, så den anden skal dø. Jamen, jeg skal være på. Nej, vi vil også være venner. Det kan vi ikke. Jeg tager med den ene, så begynder den anden gribe hende, den anden. Vi kunne da lade kappen mere. Der vil ikke på den. Nej, det kan man ikke. Nej, den er lort. Den dør bare i stormen. Efter den søde enig. Kom, ven. Sød? Nej. Kan jeg dræbe den? Det skal du ikke. Det kan man kan. Nuffe. Nuffe. Okay, det er en tank. Tank confirmed. Nuffe, det gør du ikke. Det gør I heller ikke. Det er min gode ven. Jeg skal lige snakke med Jonsi. Wow. No. Man kan ikke have puden. Jo, man kan. Man kan have puden. Kom med her, ven. Altså, var der så nogen, der havde masser af mechanical parts i stedet for? Jeg har lige brugt min 6, derfor en big pump. Men jeg kunne godt lige bruge ham med. Jeg skal bare lige have den her. Den er død i stormen. Ah, men altså! Den er lort jo. Der er, let's go! Der er bogen derinde, skulle have. Nå ja. Der er en, der fik den der. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Han dodgede. Bare en bedre spiller. Ja. Yeah. Det skulle spillet igen. Det kan være, det ikke får Vimse til at spille foran mig. Det er ligesom Ark jo. Jamen, det er det. Kan ikke komme ind i pil? Wait, der er lige bagved, lige bagved. Okay, lige bagved. Hvem har du? Nej, jeg har sgu ikke. Jo, han er cracked. Hvordan? Jamen, han er cracked nu. Hvordan fanden er han ikke død? Det fatter man jo ikke en skid af. Jeg er død. Ah, nej, nu. Det er en, du dør. Der er en, hvem er? Der er to, jeg dræber dem. Nej. Nu fi. Ej, kill. Det gør du ikke, det der. Ej, gå kill. Stop. Nu fi, hold op. Drenge, der er en ved mig. Bare lige. Nej. Nuffy. Jeg er så ligeglad. Okay, super. Jeg kommer ud i zonen.
Det var ikke meget damage. Ulf, gider du at være? Så jeg vil gerne ind igen. Medkit. Medkit. Det når jeg ikke. Den tager på 2. Fuck. Der er ikke noget healing her. Håber jeg er død. 500 Mattis. Wait. Zonen er der lavet om. Ja, der er moving zonen. What? Kæmpe you've gamer. Never played Tuber Simulator? Han er... What? Han er gamer! Han død. Astralis. Der er ikke meget damage på den shot, for den er udvaren. Nej! Det er uheldigt. Ej! Så bliver jeg simpelthen skudt skævt op. Og det kan bare se ham til det. Prøv at se hans HP. Er det hans det der? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, han er blevet til. Okay. Wait, du har mere nakket en gang ham der før. Har det? Nå. Ved du hvorfor høns ikke kan få kørekort? Nå nej, er det en ufe joke, eller er det faktisk en god en? Det er en dårlig joke. Okay, du havde en god en til sidst, men altså, der var mange dårlige mellem nu. Det var ikke min bedste dag i går. Nej, det var det ikke. Men til gengæld så lad være den rigtig banger. Det var en banger, ja. Hvad siger du, Shumi? Hvorfor kan høns ikke få kørekort? Det ved jeg ikke, hvorfor høns ikke kørekort. De kan ikke bakke. Ej, den smider vi endnu fik et kategori ind i den der. Ej, den selv jeg synes, det var lort. Ej, jeg kan godt mærke, at den skyder lidt langsommere. Derude. Fuck, det var fedt, der var tre ting, der bare kom angreb nemlig. Men jeg spillede Crash'et. Oh, sådan helt lukket bare Insta. Men hvorfor kan jeg ikke skifte? Okay, jeg er stuck på at kigge på. Hvem er det, jeg kigger på? Det er Xiaomi, tror jeg. Han har cracked ham her. Tog med? Han er... Åh nej. En crack der også. Jeg står bare stille på at tage nu. Er han også crashed, eller er han bare mute? På FK. Jeg må bare ikke sige, at jeg skal på arbejde. Jeg bliver nødt til at smutte. Det er for lang tid siden. Kan du bare arbejde nu? Ja! Du skulle show me. Tak. Vi ses på grillen. Men... Så nu kan jeg bare spække show me, som ikke er her. Ja. Åh, man altså. Som er fyret sig selv, fordi han ikke kan finde ud af at komme på arbejde til tiden. Ah, man altså typisk show me. Så prøver jeg lige at join igen, så kan jeg spække en af andre. 2 sekunder. Okay. Det er til dig. Ah. Det er til dig. Og skal du også være en raptor? Det er det, jeg gør. Hvad hedder den der fucking dans? Rauer. Hvis det er... I ringer så lidt efter, så jeg ikke har brug for mig alligevel. Jamen for helvede, Shumi! Jamen for helvede, vi er lige glade for, at du er smuttet. Ja. Og så kommer du bare med sådan en dårlig nyhed, at du er tilbage. Altså, hvad skal vi med det? Hvordan staver du det der? Rauer. RAWR, hvis du har den. Rar. Jeg har den ikke. Oh my god, kønne. Dårlige dinosaurer. Xiaomi er tilbage. Nu er det dårlige dage, fordi Xiaomi er tilbage. Det var meget federe, da han var væk. Nu er jeg ude i game. Nej, vi hyggede os i lobby. Vi var så glade for, at vi skulle spille trios, og så nu er vi tilbage i AI helvede. Altså. Vi vil godt spille igen, hvis det er. Ja, vi spiller lige lidt squat. Det er fint, Xiaomi. Er du blevet fyret nu, eller hvad? Nej, de sagde bare, det er sådan en, heldigvis en af mine gode kammerater, så siger han bare, jeg skriver bare til chefen, at vi fandt ud af, at de ikke havde brug for mig. Okay. Det er faktisk lige for mig. Altså, vi er med Angry Roommate 10 og Der Ballerman 01, det lyder meget som jeg navn. Så. Sikkert ham der, så var der og før. Og så er der lige en anden bot, der også lige takker buschaufføren, det er skide godt. Endnu en bot, der takker buschauffør. Han har fået en RPG! Han har fået en RPG, sådan. Han har fået en RPG! Shumi, kan vi lige få en bedste han... fire her? Han træk sig selv i luften. RPG, yeah. Hvorfor han? Han har bare fået den der syge kiste. Den der psyko ordentlig meget kiste. Mega psyko. Ræb dem! Nej, nu find. Hey, jeg kan ikke tæmme den, jeg har en cloak. Mate, den gider ikke blive tæmmet. Du skal have den på, jo! Hvordan tager man den på, altså? Det er selv, at tage den på! Jamen for helvede, hvad er det? Jeg bliver må ikke dræbe dem, jo! Jeg må ikke dræbe dem! Den fucking fløj ind i mig, mate! Jamen, mate, prøv at se, hvor jeg er. Jeg kunne bare dræbe dem, men jeg må ikke. Ja, jeg skal bruge et rest. Nej! Stop, hold op, det er min raptor, ven. Nu dræber jeg. Ej. Den angriber mig. Det skal jeg ikke. Ej, Luffy. Gå væk. Luffy! Den dræber mig! Ej, det er bare ikke sådan, jeg så det. Jeg så, det er meget bedre. Luffy! Jamen, jeg lader den sidste være. Jeg vil bare lige markere. Der
Der er en lige bag dig, Kønne. Wait. Den AI. What the fuck, jeg ser. What? Er der many whites? Det er en AI, men hvad fanden? Wait. Jeg bliver sniper en AI også. Vent. Hjælp. Ja, yeah, men jeg... Altså, jeg bliver jo angrebet. Det er en AI, han kommer ikke herned. Hjælp. Ja, mand, så. Hey. Den kan ikke tames. Hvorfor kan den ikke tames? Så må den dø. Det er nu værd med det der. Ej, jeg håber, du dør. Raptor, lad det her. Det er fordi, der er det bedste, det her. Raptor, men ej, hvor er det godt bare. Retard amok. Nano vær, mate. Slap nu af, lad mig tamed. Ej, den er jo dum. Jamen, det er jo det, jeg siger. Det er jo dumme dyr. Det var en grund til, at de went extinct. Det var fordi, de var, ikke havde nogen hjerne og ikke kunne gemme sig for en fucking meteor, mate. Så grav dog et hul. Tak, Ida. Raptors herovre i retail stadigvæk. Åh, oh, mark out. Yes, jeg kommer tilbage. Jeg skal lige have nogle våben her dog. De ser også dumme, når man markerer dem, Snoopy. Ja, det gør de. Ja. Nej! Men husk, ikke husk, at, husk at tage kloken på, Saki. Ja, men nu løber den jo væk, for helvede. Fordi den er sur på Shomi, altså. Ej, men du er en kæmpe fuck, de er hurtige, egentlig. De er virkelig hurtige. Og nu er den sur på mig. Ah, men nu må det simpelthen stoppe. Ej, jeg håber, du dør igen. Ej. Oh shit, den angriber mig nu! What the fuck? Jeg håber, du dør. Oh. Jamen, den er død, den her. Men det er den ikke. Jeg har ikke flere skud, vi shot mig. Uh. Nå, men det er også bare en færdig. Åh, B-hop! Åh! Oh. Beat demon! Angrib! Den blev for mig! Fortjent! Den gik videre. Jeg hopper bare på nu. Den nu kender sine fjender, altså. En er givet 33 på afstand. Skal have Lars kill. Oh. The Dino Dub. Har du givet den et navn endnu? Preben. Preben! Preben! Kan jeg laser ham. Nej, han nakker Preben! Jeg tror Preben døde. Han døde. Nej, der er no way. Ej, du... Wait, den tager ned. Wait. Wow, han duplikerede sig lige så selv. Okay, så er der en tilbage. Men vi mistede også Preben. Det er sådan lidt. Ej. Hvis man tænker på, hvor meget liv de der ulve, de har, så har Rep, han er godt nok ikke meget. Han var big bait, dog. Så sidder sikkert lige, når vi skal gemme. Det kan godt være. Jeg kan lige se. Han er inde i den bus der, Ah, nej, Dobby. Nej, så er du røg fucking langt. Det siger bare ikke, jeg gør. Ringe. Ja. Så, hvor kører vi. Ja, men jeg har ikke tænkt til skin der nu. Jeg har den ikke mere nu. Nu er den væk. Hvor er det, du kastede? Hvorfor skulle jeg også lige give en vildsvineskin? Jeg ved ikke, om det er der et vildsvineskin. Skulle der være noget, der ligner et vildsvineskin? Eller skulle der være en vild ting? Det her, det er jeg ikke så glad for, gutter. Okay, er det så et spørgsmål? Er det ham der? Det er en uld, det der i hvert fald. Man har ikke noget vildsvin, så har man nogle fisk. Har du ikke engang sådan en safari-pige eller sådan noget? Det er en dyre ting. Nej, det er en fisk. Det er det, du er glad for. Sådan noget, ja, altså, ikke bare... Hvor har jeg mit bæk blink? Bare forestil dig, at Zoom ikke er her. Så er der også tre. Ej, du skal... Lad mig tæmme dig. Ulf. Kom, lad mig tæmme dig. Du gør det ikke, Zoomie. Nej, men hvorfor er den kur på dig? Det ved jeg ikke, fordi jeg var i nærheden. Ej, men gå nu væk. Nu vil jeg ikke tæmme den. Men der er ikke mere derovre. Der er ikke mere derovre. Så kun der en, så man ikke kan drikke den her. Der er en derovre på grunden. Tænk, hvis man var lige så afslappet et menneske som Saki. Der er jo ikke nogen, der er en der. Er du okay? Nå, hvis dumme dyr er den første til at ryge i skoven. Eller i stormen hedder det. Jeg skal lige tjekke, om min dinosaur kan lide vand. Der er heldigvis ikke så langt. Kom, vi skal bade. Kom så. Shomi, kast lige kloken til mig så. Ja da, den er nede i vandet. Den bliver rigtig pæn nu. Nej, ikke udstorm. Oh my god, Kønne, du er jo smart. Kom så. Ja, jeg skal se, hvor der er. Ja, den er god. Altså, jeg har næsten en på. Okay, vi skal langt, gutter. I forhold til, at vi har dyr med. Ja. Min hund, den fatter noget. Det skal vi ikke sige så højt til det. Det er sjovt, når den er vildt, er det en ulv. Hvorfor flokker den med en væg? Hvad? Kom her, huni. Woofer. Hvad er blev den af? Hvor er vildsvinet henne? Jeg tror måske, min er druknet.
Ja, altså, god bad. Det var altså, det hyggeligt. Din hund er klog, den står og spiser en sten. Den er møgklog, den skal bare lige have en snack. Ja, okay. Jeg skal, hvis I ser nogle flere dinoer, så sig det til. Det er meget bedre. Hvem kom med? Hej, Chris. Oh, ja, hej. Det var nok den sidste, jeg havde lyst til at få med. Hey! Okay, der kom byks. Super. Der bliver rebootet lige ved siden af. Det er mig, der vil gerne med reboot. Men... Godt rebootet. Tak. Gale stresste individ alligevel. Vent, der er et vildsvin. Show me? Ja, hvor er krabben? Show me er done. Nå. Fair nok. Likvideret. Nå, vent, show me er der stadig. Nå ja, ja, det er fint. Ja, det er fint, show me. Det er bedre sådan der. Jeg kan ikke lide mig, tror jeg. Gotta be the best pirate I've ever seen. Oh. Den kører bare rundt der. Dang it! Men vi skal også have en båd. Kæft nogle tricks. Kom ned og nok. Det er som en båd. Ja, ja. Vi er kratlige med båd, du. Nu er vi op. Følg nu heldigt. Jeg troede, jeg kunne hoppe direkte ned i båden. Det kunne jeg ikke. Ramte en 35 hvid. Pluk ham! Sagde du pluk tilbage. Ham? Pluk, pluk, pluk! Han prøver at heal, tror jeg, det her. Han er ikke lige kommet ned af den bakke, altså. Hvad sker der for de der missiler der, der bare danser rundt? Meget bedre. De tager lige en runde. De er fra Madagaskar, og de vil gerne danse. Madagaskar? Også det. Hvor vi skal danse. De vil nemme, hvorfor er jeg så gerne have mig? Oh, fuck. Mads er det jo. Jeg fik Xiaomi. Easy kill, easy life. Jeg har 35 crack. Han er ved. Han er pæn! Yeah! Wait, overlede Nuffy. Let's go! Og vi fik alle sammen et dyr. De overlede bare ikke så længe. Ej. Vildsvin og hund overlede længe. Ja, det gjorde hverken Raptoren. Ja, det er måske bare Raptoren, der ikke overlede faktisk. Jeg skal lade ham prøve at bade den en anden gang.